jo den unge studine. Er du klar til at gå amok med amok? Ja, jeg henter lidt andre. Ja, det er godt. Jamen, halløjsa, det er nok den unge studines søster, hva'? Hendes mor. Nå, okay. Men er sådan en lastbil overhovedet sikker at køre i? Ja, den er bombesikker. Alle vores biler, de er i tip-top stand. De er nysynet, installeret med fartskriver og alle nødvendige polititilladelser. Desuden så er de forsikret i hoved og røv. Det var godt. Så er jeg mere rolig. Og så er de gale nemme rap og se på i alle regnbuens farver. Og så er vi klar til det helt store party med stripperskat. Og et fantastisk musikanlæg, hvor du bare plukker din smartphone til, så kører det. Og i tilfælde af regnvejr, så har vi fuldstændig gennemsigtig overdækning. Hvad så, rødder? Er I klar til at gå amok med amok? Ja, det er sådan, det skal lyde. Lad nu bare de unge mennesker gå amok med amok under ordnet forhold. Jamen, så tillykke med det. Og husk, vi går amok i hele Danmark, og din tur begynder her. Skub op, skub op, skub op,